Det kan være, at hvis jeg kommer ud med nogle dårlige venner, eller får nogle problemer eller noget, så tror jeg, at jeg vil få det lidt svært ved at klare min skole. Altså mit forhold til min far og mor, det er sådan, lige nu for tiden, så er vi meget uvenner. Men jeg fortæller dem ikke særlig meget. Jeg fortæller mest ting til andre personer, som jeg stoler på, og som ikke er med i mit daglige liv. Hvis man kigger på, hvad er det for en bagage, de unge kommer med, så er den igen, altså den kan være meget varierende. Der kan være alt fra, ja, som sagt, en konfliktfyldt hverdag med sine forældre. Det kan være dødsfald, det kan være skilsmisse, det kan være begyndende indblanding i nogle halvkriminelle mønstre. Så i virkeligheden kan det være rigtig, rigtig mange ting, som de har med. Hvorfor er det egentlig, at min mentee har fået lov til at komme med i det forløb? Og det har nok været en af baggrundene. Det har nok også været det her med, at hans far har begået selvmord. At han nu skal komme foran i køen til det. Ja, vi laver mange spændende ting. Som hvad? Vi laver ikke en skid. Brugen af alkohol og andre rusmidler, og i det hele taget at begå sig i en social sammenhæng og lave de rigtige ting, eller gøre det modsatte. Det spiller selvfølgelig også til en vis grad ind, når vi går ind og vurderer, hvem der kan have gavn af det her. Når han er presset eller er i rum med andre, eller der er noget, der går ham på, jamen så er det ligesom, at så springer ballonen, og så får han en anden reaktion eller en anden adfærd. Så fik jeg trip, og så fik jeg lyst til at slå ham ned. Men lad det være. Slå den her. Det gør jeg. Det, der binder dem sammen, det er i virkeligheden, at vi ser, at de stadigvæk har gløden til at komme videre ved hjælp af det, som en mentor kan byde ind med. Men den skal vækkes. Jeg vil jo gerne have en uddannelse, sådan jordmor eller dyrlæge eller læge generelt, ikke? Så det er derfor, jeg tænker, at jeg skal tage mig sammen, fordi jeg skal have gode karakterer, og jeg skal komme ind på et gymnasium og universitet og hele det der muligheden. Unge bliver jo hele tiden udfordret på deres sociale sammenhænge. De indgår i forskellige gruppedynamikker og skal navigere det. Og der er indimellem nogen, der bliver en del af en gruppering, hvor der er nogle ting, som foregår, som ikke altid er hensigtsmæssigt. Og det kan jo være alt for, at man hænger ud på en skole, og der bliver røget lidt både af det ene og det andet, og der bliver måske også tegnet med en sprittus på og smadret en gadelampe. Men hvis vi taler om, at man er ude og foretager sig deciderede ulovligheder, og der er et fast mønster i det, og det ikke er engangsforestillinger, så vil det ikke være en type elever, vi vil tænke hensigtsmæssigt og indstille til en mentorordning.